Godmorgen alle sammen. Jule var den første, der stod op. Og jeg gik i seng 6.36. Hvornår stod du egentlig op, Jule? 7. Hvor kæft, det er... Seriøst? Jeg tror, det var 7.30. Nå, okay, godt. Så du nåede... Okay, jeg følte nemlig, at jeg nåede at falde i søvn, inden han var ude af skuret. Nå, det var lige det, jeg ville sige. Godmorgen, og godmorgen til jer. Okay. I må alle sammen have det. Du filmer, Brian. Skal vi lige have en sommer? Tak for i år. Ja, tak for i år. Hey, jeg fik ikke filmet. Tak for i år. Ja, tak for i år. Venner. Tak for i år. Tak for i år. Vi ses. Det gør vi. Og for dig, kom godt hjem. Jeg fik ikke filmet med afsked med dig, vel? Nej, det går ikke. Nej, det går ikke. Nej, det går ikke. Nej, det går ikke. Så må jeg håbe, der er strøm nok på. Den brokker så. Brian. Vi ses. Det gør vi, ven. Kan du have det godt? Spar på batteriet. Hej. Ja, det godt nyår. Godt nytår. Godt nytår. Godt nytår. Jeg er glad for at se alle sammen igen. Tak og lige måde. Kør forsigtigt og kom godt hjem. Folk er så småt ved at være taget hjem. Vi fik ikke sagt farvel til Jule, men har haft det mega hyggeligt. Og tak til Jule, fordi at han har inviteret os med til den her fantastiske underholdende leg, han havde. Jeg vil gerne lov til at sige tak til Kevin Pedersen for et godt samarbejde under denne fornøjelse af en lille udfordring. Og så vil jeg gerne lov til at sige tak til Holst for en fantastisk fest. God stemning. Godt med gear og grej. Leveret Powerstage. Lidt hashtag reklame der til Powerstage. Og så vil jeg bare lov til at sige tak for endnu et godt år. En hyggelig stund i fællesskab med andre YouTubere. Jeg synes, det er fedt. Jeg synes, det er så fedt, det her. Så til jer, der ikke har fået noget info derude, så lige for at få opdateret jeres information, så kan det være, der havner tjek jeres forskellige brugerflader ud, fordi jeg forsøger at komme i kontakt med så mange som muligt. Og det gælder altså også små YouTubere. Der er en aldersbegrænsning. Du skal gerne kunne tillade dig at drikke alkohol, eller ellers skal du gerne være gammel nok til at kan transportere dig selv herned. Så tror jeg sådan set bare, det var det. Folk er gået. Der er to biler tilbage i indkørselen, inklusive min egen. Og de sidder indenfor og hygger sig. Jeg ved faktisk ikke lige, hvem det er. Men det er også fordi, jeg valgte at sidde udenfor. Jeg trænger lige til noget ro i hovedet. Fået 3 timers søvn i nat, tror jeg. Det var så, jeg gik jo i seng 6.36. Kevin Pedersen var så ikke gået i seng, dengang da Julie han stod op for at tisse, hvilket var cirka en time efter, jeg var gået i seng. Altså Kevin stadigvæk ude og hygget sig. Og læst, jeg tror det var beskeder eller sådan eller andet. Julie kom ud og kigger på ham og siger, damn. Og så skynder han sig, for han skulle bare tisse. Og Kevin han sagde, godmorgen, eller hej Julie, velkommen til, eller hej, og dag, dag. Og Julie han svarede ikke, fordi Julie han havde travlt. Han skulle bare tisse. Og han var chok over, at han stadigvæk sad ude og hyggede sig. Kevin han er også meget skuffet okay over, at han ikke selv har valgt at sige til sig selv, at han skulle gå i seng. Det er han lidt selvforskyldig. Men næste år så har jeg fået til opgave at skulle smide ham i seng. Og i år det fik jeg til opgave så for, at han fik noget at spise, i stedet for, fordi han var ikke særlig sulten. Men når han først får kørt nogle ølbejser ned, så forsvinder sulten. Så Kevin, jeg skal prøve at se, om jeg kan gøre, hvad jeg kan for at støtte dig i næste år i at blive sparket i seng. Men hvornår? Det skal vi aftale, inden vi lander, det tror jeg. Sådan, så du ikke står og siger, nej, jeg er ikke seng, jeg skal ikke seng nu. Det kan også være, du bare ender med at drikke dig, smask hammerne beruset, og så dingler du selv i seng og finder selv ud af tidsmæssigt, hvornår det skal være. I år, ikke så godt. Det var for tæt på din normale opståningstid i forhold til arbejde og sådan noget. Jubber. Vi ses. Jeg bliver en dag mere, får noget at spise her, aftensmad, og så kører jeg hjem i morgen. Jubber. Nå, folkens. Den har stået på oprydning. Det teltet står stadigvæk op. Men vi har valgt at tage alt anlægget og stole og bord og alt sådan noget fjernet og fjernet affald og sådan få det til at se okay ud. Så stort set alt er klar på nærteltet. Så det er det dagen, den er gået med i dag. Stille og rolig. Der er ikke rigtig været noget spændende at fortælle, eller noget fantastisk at lave. Og så er resten af dagen egentlig gået ind på sofaen med noget film og noget afslapning og sådan
berolige sine tømmermænd og værne lidt omkring dem. Så det er det, der er sket. Nu er jeg på vej i putkassen. Klokken er klokken 12 om 9 minutter. Og så skal jeg afsted klokken 7 mod Chile. Nej, klokken 7 mod Chile regner med at stoppe, og så regner med at køre fra senest klokken 8. Så jeg skal også lige have pakket pakkenelliger og gjort ved og pakket bil og så videre, så jøber. Så jeg vil sådan set bare sige godnat for nu. Og så er det hjemtur i morgen. Jeg skal op og se, hvordan Kirsten hun har haft det. Og hvordan min datter hun har haft det. Jeg har fået nogle snaps og nogle billeder og nogle ting og sager igennem hen over weekenden her, så det ser ud til, at hun har haft det rigtig godt ifølge beskrivelser og udsagn fra datteren og mine forældre. Så jøber. Det er godt at høre. Og vi ses på turen hjemover, tænker jeg. Yes. Nat.